Hej YouTube. I dag der vil jeg vise jer, hvordan man laver sådan en for sjov virus, du kan sende til dine venner, som gør, at den lukker deres computer ned. Jeg har lavet en her. Jeg kalder for MC server med sådan en ikon her. Nu vil jeg vise jer, hvordan man gør. Først så går du ned her. Du venstreklikker, så der kommer det her frem. Så trykker du ny. Så går du op og skriver genvej, eller trykker på genvej der. Så skriver du shutdown. Det har jeg ikke lige set. Jeg gør lige småt. Ej, hvad sker der for mig lige i dag? Jeg kan ikke finde ud af det. Så der også det her med, shit, det går for mig. Jeg sidder lidt handicappet med min tastatur på min dyne. Og slapper af. Så skal jeg skrive shutdown. Når jeg skriver det, så laver den mellemrum. Bindestreg. T. Mellemrum. Bindestreg. S. Så skriver jeg så, hvor mange sekunder der skal gå, før at den lukker computeren ned. Så siger jeg 10 sekunder. Altså mellemrum 10. Så laver jeg mellemrum igen og skriver bindestreg C. Og så skal I så skrive, skal lave de her gåsetegn noget. Så skal I så skrive, hvad der skal ske, inden den lukker ned. Så jeg skriver bare haha. Godt. Og så skal du lave de der gåsetegn igen. Så skriver man så næste. Og så skal det navnet ikke hedde shutdown. Vi skriver bare MC server. Nej, det gør vi ikke. Vi skriver Minecraft. Hvad sker der for mig i dag? Minecraft update 1,3,0. Ikke 90, men 0. Så skal man udføre, og så kommer den så frem et eller andet sted. Jeg skal lige hurtigt finde den. Jeg pauser lige indtil jeg får den. Det er lidt fail. Jeg skulle der. Jeg var lidt langsom. Så venstre klikker I på den igen. Og så står der alt det der åben og alt det der. Det skal I ikke trykke på. I skal trykke helt ned i bunden, hvor der står egenskaber. Der klikker I bare. Så kommer det her frem. Og så trykker I skift ikon. Og så trykker I OK. Så kan I så selv vælge, hvad det skal være for en ikon. Det er alle mulige ikoner. Vi skal finde et rigtig godt et, så folk kommer til at tro på det. Whatever. Hvad fanden skal jeg vælge? Et eller andet awesome. Jeg har et. Hvad med Internet Explorer? Nej. En fil, tror jeg. Eller en Hokus Pokus Viljokus pas. Jeg har et godt tegn her en side. Det plejer jeg at bruge. Så jeg har brugt det, hvis du kigger i siden. Ja. Den har også lavet sådan en update. Det der tegn. Og så skriver jeg så advent, eller det gør jeg. Og så skriver du OK. Og så trykker man så dobbeltklikker med den der, og så lukker computeren ned. Det vil jeg så ikke gøre, fordi jeg sidder ligesom og tager video. Men det var sådan man gjorde. Så
ses.